Goddag og velkommen til den uddannede dyreekspert Søren Andersen. Det er nemlig mig. I dag skal vi snakke om det prægtige dyr katten. Fordi det er så det flot viser. Man bare skal lige så blødt og stille. Så gør den nemlig ingenting. Og de skal bare behandles lige så stille. Når man skal tage dem op, så skal det bare være direkte og uden problemer. Så er det bare op og sidde. Så skal man lave den. Au, det er en kat. Det er faktisk sådan et stille og dejligt roligt dyr. Det bider aldrig, river ikke eller noget som helst. Det kunne aldrig finde på at gøre en juletræ. I dag skal vi snakke om, hvad katten spiser. Det er nemlig det her tørfoder, som du kan se ned i hjørnet, der er kastet ud over det hele, fordi den faktisk ikke kan finde ud af at spise. Og sådan en kat her, jeg har faktisk nogle utrolig gode rød til jer i dag. Hvis en kat den er meget op at køre, så ligesom katten her nu, så kan man faktisk bare komme den ind i køleskabet, så den bliver dejligt kølet. Sådan her. Gæt. Sådan der. 10 minutter senere. Sådan her. 10 minutter senere, så kan man åbne for den, og så er katten faktisk helt kølt ud. Men nogle gange, der kan katten faktisk være så kølt ned, som jeg kan mærke her, at den skal ind i ovnen et par minutter. Så man tager, og så åbner man sin ovn, så kommer man katten ind i ovnen, og så lukker man bare, fordi så ved katten, så er det den, man bestemmer. Og så tænder man. Sådan der. Så skal den faktisk bare lige have et par minutter inde i varmen, og så er den godt kølt af igen. Så sidder man bare og venter. Og venter. Men nu har jeg så snydt lidt og gjort det før, så vi tager den ud lidt tør. Sådan der. Så slukker man lige der. Au, det var det her bestemme. Sådan der. Så kan den faktisk gå igen. Så skal man bare æde den lige så stille ligesom før. Så gør den ingenting. Den er faktisk dejlig. Stille og roligt kat, som ingenting gør. Tak for i aften.